Hjertelig velkommen. Jeg er jo trådet lidt op her. Jeg er i kontakt med Olli Planer og Forsyn og det hele mellem alt det, I kan se jer på her. Så. Det skulle ikke blive noget problem i dag, regner jeg med. Hvis ikke de forvirrer mig, altså. Det er rart at se en stor interesse for emnet her. Det er noget, der vedkommer os alle sammen. Og det, jeg skal sige, en praktisk ting er, at har man yderligere interesse for emnet, så foregår der også andre ting på Martinus Center. På Klint, hvor Ole Terkelsen blandt andet har præsenteret nogle af de nye symboler, som Martinus har om livet efter livet og livet i de åndelige verdener. Og vi har også en konference i juni måned, bliver det, hvor vi, der er inviteret en masse spændende mennesker, hvor vi skal snakke om, hvordan man kan forske i det her emne også i forhold til åndsvidenskab. Ja, velkommen. Ellers så vil jeg sige, altså, at titlen her, Livet efter livet, kan jo lyde mærkeligt for nogen, og for andre kan det lyde meget naturligt. Selve titlen stammer tilbage fra en amerikansk filosof og læge, der hed Raymond Moody. Hans første bog om nære dødsoplevelser hed Livet efter livet, og den blev voldsomt populær, dengang den kom frem. Og jeg tror nok, man ikke er, at alle eller de fleste i hvert fald har hørt om begrebet nære dødsoplevelser. Og det har været noget, der har været med til at sætte fokus på, om der er liv efter døden, og om dette ikke blot er et religiøst eller filosofisk spørgsmål, men måske også kan blive et videnskabeligt spørgsmål. Det mener Martinus jo. Så derfor så skal jeg jo i dag præsentere noget forskning, noget nyspændende forskning på området her, og se det i relation til Martinus' kosmologi. Og på den måde kommer vi med en rejse i Martinus' kosmologi for, hvad der sker, når man dør på fysisk plan, overgangen til den åndelige verden, og til man fødes igen. Og det er et stort emne, som jeg kun kan nå at berøre i og få essensen frem af, når jeg præsenterer det her. Så der skal vi nok sidde nogen med en masse spørgsmål, men gem dem til vi mødes efter kaffe og te, så ser vi på det, og hvad I ellers har af spørgsmål. Så det er den her præsentation, vi har, vi skal igennem her. Og formålet med at beskæftige sig med sådan et spørgsmål er jo altså, at man må stille sig selv det spørgsmål, om ikke spørgsmålet om, hvad der sker, når man fysisk dør, ikke blot er noget, der er relevant, når den tid kommer, men også er det lige nu. Altså, alle de valg, vi træffer i hverdagen, og hvor vi gerne vil nå det ene og det andet, og i vores samfund her, hvor vi har så travlt, og vi ikke vi også er meget påvirket af vores syn på døden og forestillinger om, hvad der sker der allerede nu. Så interessen for at beskæftige sig med det her er faktisk, som jeg ser det, et meget praktisk indgangsvinkel, fordi jeg mener, at menneskers holdning til døden er måske en af de vigtigste motivationsfaktorer til, hvad man gør med de valg, man træffer i sit liv her nu. Og det er den pointe, jeg gerne også vil have ind over, udover at det her selvfølgelig også er et teoretisk emne. Ja. Så det er jo det, der er et spørgsmål, der rører os alle sammen, men paradoksalt nok, så er det altså også det spørgsmål, som der måske er forsket allermest i. Og det er ikke, fordi forskerne ikke gerne vil forske i det, men mange mener jo, at der ikke er noget, og så er der jo ikke mere at komme efter det her. Mens andre vil sige, hvordan i alverden skal vi forske i sådan noget? Altså det synes at være helt umuligt. Og jeg skal prøve at vise, at der allerede sker en masse spændende her på forskningsfronten, og derefter går vi mere detaljeret ind i Martinus' beskrivelse. Det her er nogle henvisninger til nogle hjemmesider, hvor der er forskellige institutter, som arbejder med forskning i liv efter døden, almindeligvis amerikanske. Det er ikke nogle store institutter, det er nogle mindre institutter, som kæmper med at få fonde nok til at fungere i hverdagen. Men herfra kommer der altså mange spændende forskningsresultater frem. Mindre forskningsresultater, men ikke desto mindre spændende, som tyder på, at man måske kan forske videnskabeligt i det her spørgsmål, og det skal jeg komme tilbage til. Det, hvor vi jo starter, er overgangen fra den fysiske død til de åndelige verdener. Og der skal vi starte med at se på forskningen, og så på Martinus' syn på det. Når man vil åbne op for forskning og se, hvad foregår der her, så møder der allerede en masse forskellige forskningstilgange til det. Og den første kender I jo godt med forskningen af dødsoplevelser, som jo er meget udbredt i dag i vores kultur. Men der er også en masse andre forskningsveje, som for eksempel dødslejevisioner er diskarneret, som man kalder folk, der ikke er inkarneret på fysisk plan. Og det er mennesker, som ligger for døden, og som beretter, at de siger, møder venner og familie, der er afdøde, som kommer og tager imod dem og hjælper dem med at gå over, som man kalder det.
Forskellen mellem dem og nærdødsoplevelsen er jo, at folk med nærdødsoplevelser kommer jo tilbage igen og beretter om det. Men de her mennesker på dødsleje dør altså og overgår til muligvis åndelige verdener bagefter. Men de møder altså væsener af lys, som kommer mod dem og beroliger dem. Og det er også det, man finder inden for nærdødsoplevelsesforskningen. Så er der noget, der hedder spontan kommunikation med afdøde. Og det er den faktor, at nogle mennesker opdager, at efter deres kære er døde, jamen så kan de risikere at få visuelle billeder, personer, der manifesterer sig i lysskikkelser, eller høre stemmer, eller mærke fornemmelser, lugte ting fra den afdøde, som viser sig. Og ofte kan det være ikke sådan lige til at tilbagevise med almindelig sovpsykologi. Så er der mediers kommunikation med diskarnerede, som I måske nok alle sammen har set, fordi det har været meget på tv. Altså medier, der hævder at kunne tale med afdøde og få informationer fra dem. Det er også noget, man forsker lidt i, som jeg skal komme ind på. Så er der forskning i livet efter mellem livene. Altså kan man kontakte nogen, som er på åndelig plan og er døde på fysisk plan direkte. Det er der også nogen, der arbejder med. Det er lidt mere spekulativt. Ellers er der regressionsterapi, som jeg også tror, jeg hørte om, at man kan gå i regression, og så hævder nogen, de har oplevet tidligere liv. Og det er også en forskningsretning, kan man kalde det. Reinkarnationsforskning med børn har I sikkert også hørt om. Det har også været meget fremme i medierne. Og så er der noget, der hedder instrumental transkommunikation, som er noget med, at nogen, der mener, at man kan komme i kontakt med mennesker fra åndelig plan via nogle lydoptagelser, man spiller i forskellige hastigheder. Vi kan selvfølgelig ikke nå at komme gennem alt det her, men jeg skal vise jer nogle highlights for noget af det allermest spændende, der foregår lige nu. Sådan som jeg ser det, og sammenligne det med Martinus' arbejde. Det, der var interessant med de her nærdødsoplevelser, hvor folk hævder, at de er ude af kroppen og befinder sig på og kan se deres krop og beskrive, hvad der foregår, det er jo altså, at hvis vi med sikkerhed kan vide, at de virkelig er ude for deres krop, jamen så er bevidsthed uden for hjernen jo muligt. Og så står vi jo over for en helt ændring af vores verdensbillede og vores syn på mennesket og menneskets plads i verden. Og det er det, vi skal se lidt nærmere på. Jeg vil bare lige nævne, at når man ser på de her nærdødsoplevelser, som jeg forkorter her, så er der også nu fundet grupper med blinde, endda folk, der er født blinde, som hævder at kunne se, og deres nærdødsoplevelser kan man ikke skelne fra de seneste. Så bare lige for vi alle sammen ved, hvad det her drejer sig om, så har jeg beskrevet en enkelt nærdødsoplevelse her, som er en amerikansk dame, der oplevede sådan en tunneloplevelse, hvor der var lys for enden af tunnelen, og hun beskriver det således. Alle bestod af lys. Jeg bestod af lys. Det var som om lyset udstrålede var kærlighed. Det var kærlighed alle vegne. Det var som om kærligheden kom fra græsset, fra fuglene og fra træerne. Jeg havde følelsen af at vide alting, og som om alting gav mening. Jeg vidste blot, at dette var stedet, hvor jeg kunne finde svar på alle livets spørgsmål, om planeterne, om Gud, om alting. Det var som om selve stedet var viden. Jeg ved ikke en bønne om matematik og videnskab. Pludselig forstod jeg næsten intuitive beregninger og den måde planeter blev skabt på. Og det ved jeg intet om. Jeg følte ikke, at der var noget, jeg ikke vidste. Og det er jo noget, som også passer meget godt med Martinus' beskrivelse af den her verden. For som vi skal se om lidt, beskriver han også, at vi rent faktisk går ind i en lysverden. Martinus' beskrivelse af den åndelige verden er jo her, at han mener, at det er jo en slags sommerferie for bevidstheden. I det, at der ikke er nogen lidelser, der er ikke nogen modgang, der er oplevelse af stor kærlighed, der er alt det, vi alle sammen sådan set drømmer om på fysisk plan. Og derfor er der jo grund til at være lidt mistroisk mod de her beretninger. Men de her mennesker, de betragter jo, eller, altså, kommer faktisk frem til det samme i deres nærdødsoplevelser i overgangen her, bortset fra, at de jo ikke er døde på den måde, at de jo er vendt tilbage igen. Så på den måde begynder der at komme nogle indicier, som peger i samme retning. Et stort forskningsprojekt, som foregår nu, er noget, der hedder Human Consciousness Project, som handler om, at man prøver at hænge skjulte symboler op i højde på skadestuer og lignende, på intensive afdelinger på forskellige hospitaler i USA, Canada og England blandt andet. Og så håber man, at der er nogen, der kan se de skjulte symboler, som hænger op i lofthøjde og kan berette om dem, når nu de er ude af deres krop. Det projekt har kørt i en del år efterhånden og hedder The Aware Study. Der er bare opstået nogle problemer, og det er, at der endelig var en person, der havde oplevet lokale udefra og kunne beskrive det meget detaljeret, så var han så uhøflig at gøre det i et af de lokaler, hvor man ikke har sat symboler op. Og det beviser jo noget af problemerne med den her form for forskning, ikke? Fordi
Altså, man kan ikke instruere folk, der ligger og er ved at dø. Altså, at nu skal du altså holde øje med, hvad der er symboler i det her lokale. Det kan være, at de finder på at vil gå bort i et andet lokale, ikke? Så, men det fortsætter undersøgelserne her. Det har bare vist sig at være noget mere kompliceret. Men hvis sådan noget kan lykkes, hvis det er muligt, at med tiden et vis rimeligt antal af mennesker kan beskrive de her symboler, som ligger deroppe, som er meget atypiske for skadestuer, så er det noget, som også synes at være stærkt indicium for, at bevidstheden kan være ude af kroppen. Så det er noget, som stadigvæk er i gang. Aktuelt har mange af jer sikkert mødt den første heroppe, Eben Alexandra, en hjernekirurg, som selv har haft en dødsoplevelse og beretter om den, har skrevet en bog omkring den, og som også har været i det danske program Livet efter livet. Mindre kendt er en meget verdensberømt amerikansk hjertekirurg, Dr. Rudy her, som beretter om, at han også mødte en person, der beskrev, at han havde været gennem en tunnel, som han havde opereret på. Og det var vel at mærke en patient, som han totalt havde opgivet. Ham og hans kollega havde opgivet ham at slukke for hele maskineriet. En 20-25 minutter bagefter, så begynder personen at få en hjertepuls igen og gå i gang, og de får genoplevet ham. Og han kan også beskrive lokalet minutiøst, hvem der var der, hvem der ikke var der. Samt noget, som læge, den her Dr. Rudy synes var meget mærkeligt, og det var, at han beskrev også, at der var en masse sedler klistret på en computerskærm over hjørnet, hvor hans sekretær sad. Og det var sedler med telefonnummer, som var kommet ind under operationen, som lægen skulle ringe tilbage på, når nu han var færdig. Og det overbeviste den her læge om, at der måtte være et eller andet, fordi de telefonnummer var først opstået, mens de sad og opererede på den her mand, og at hvor han ikke havde nogen puls eller noget som helst. Så sådan nogle små ting kommer frem fra de mennesker, som arbejder med mennesker nær døden. Andre sygeplejersker og lignende kan også berette, at det er ikke ualmindeligt at opleve sådan nogle ting. Ja. En af de ting, jeg lige vil nævne her, er, hvordan at det her virker overbevisende for nogle mennesker. Fordi mens det kan være meget svært at lave forskning i det her, så er der mange mennesker, der får nogle personlige overbevisninger. Og her vil jeg vise en dødsleje-vision fra Doris. Og hun ligger altså for døden, og familien er hos hende. Og det, der så sker, eller bliver berettet om her, er, at hun pludselig får sådan en opvågen og ser noget lys. Og det bliver berettet således. Pludselig stiger hun opmærksom mod et område i lokalet. Et smil gennemstrålede hele hendes væsen. Åh, herligt, sagde hun, da hun blev spurgt om, hvad det var, hun så. Sagde hun, et kærligt lys, skønne væsener. Et øjeblik senere tilføjede hun. Hvorfor? Det er far. Åh, han er så glad for, at jeg kommer. Han er så glad. Det ville være perfekt, hvis også W, hendes mand, ville komme. Da hendes afdøde far var nær, fik hun et forvirret udtryk i ansigtet og sagde, han har Vida med. Det viser sig, at Vida var hendes søster, som døde for tre uger siden, hvilket Doris ikke havde fået at vide, fordi hun selv lå for døden. Så i den her familie blev man meget overbevist om, at der var en åndelig verden, fordi de vidste, at den information om hendes søsters død for 3 uger siden, den kunne hun umuligt vide noget om. Og hun oplever så, at far har Vida med, når han kommer. Og det er meget, et meget godt indtryk, hvordan at mange mennesker, der kommer i kontakt med sådan noget, oplever det her. Og jeg tror, at de fleste af jer har oplevet nogle familiemedlemmer eller noget, hvis ikke I selv har, der har oplevet noget lignende. For det er utroligt udbredt, det her. Men det er bare meget, meget svært at forske i, ikke? Og bevise, at det virkelig finder sted sådan, ikke? Ja. Der findes en bog, der hedder Hello from Heaven, som faktisk er en bog, som er rigtig godt systematisk bygget op, hvor man undersøger alle mulige former for spontan kommunikation med afdøde, og har fundet over 3.300 beretninger, som man kalder after-death communication, ACD-kommunikation. Og det er meget mere udbredt end nærdødsoplevelserne. Dette er altså, at folk oplever afdøde, der kommer tilbage og siger, jeg har det godt, vær ikke bekymret for mig og lignende. Og der er også en masse eksempler herfra, som ikke kan forklares med almindelig psykologi. Så på den måde er der noget forskning i gang på en masse forskellige områder. Det jeg lige vil bruge lidt mere tid på her til sidst, det sidste forskning, jeg vil præsentere for jer, det er noget forskning, hvor man forsker i, om medier kan have kontakt med afdøde. Altså det er jo næsten blevet almindeligt blandt folk, der tror på et liv efter døden, at man kan gå hen til et medie, og så kan man få kontakt med nogen,
på afsnittet plan, der er med til at rådgive en og lignende. Og det er der nogen, der forsker i, også blandt andet Julie Burchill, som har lavet et institut, hvor de har specialiseret sig i at forske i særligt, hvad der sker, når man dør. Den forsker, som måske er mest inden for den akademiske verden, som forsker med det her, det er professor Gary Schwartz. Og han har en rimelig god baggrund, så 450 artikler fra forskellige videnskabelige tidsskrifter og lignende. Og han har våget at kaste sig ud mere systematisk og forske i de her medier, om de kan være i kontakt med afdøde. Det er sket gennem en serie af forskningsresultater, som er udviklet, og som han skriver om i forskellige bøger her. Og det, I ser herovre, det er sådan et medie, som sidder her, og en dame ved siden af, og så skal han stille nogle spørgsmål, og så får han ja eller nej svar tilbage. Ikke direkte tilbage her, men tilbage til en videnskabelig assistent, som sidder udenfor og holder øje med det. Han har sådan en mærkelig hat på, og det betyder altså, at man måler hans hjernebølger samtidig for at se, om han aflæser hendes hjernebølger. Hun har også sådan en mærkelig hat på. Efter at have lavet en del forskning her, så tyder det på, at de kunne finde informationer, som matchede. Og man stillede meget konkrete spørgsmål i nogle af de her forsøg også. Og det, I ser her, er sådan en statistik over forskellige medier og deres resultater, at man ser, at de er op omkring den højeste her 96% rigtigt i alt, hvad de siger til den her person, som de overhovedet ikke kender. En kontrolgruppe her kunne kun komme frem med et meget mindre og resultat, der ikke viser, at de kunne det her. Så når medierne var på, så kunne de frembringe informationer, konkrete informationer, og på den måde tydeligt på, at der var noget om, at medierne rent faktisk kunne frembringe tydelige informationer, vel at mærke om den her persons afdøde relation, som befinder sig på åndelige plan eller andet sted, som personen her overhovedet ikke kender. Og det blev kritiseret voldsomt, det forsøg her, fordi der kunne ske en anden form for overførelse her. Og det, som Gary Schwartz så lavede, var, at han sagde til mediet her, du bliver hjemme i din lejlighed, og det gør du også, og så ringer vi dig op, og så skal du fortælle, så får du et fornavn, som er et fornavn til en afdød relation til hende her, for eksempel. Og så skal du fortælle os noget om personens hobby, personlighed og dødsårsag, altså helt konkrete ting. Og det kunne også lade sig gøre, at det vis i nogle mindre forsøg nu. Så på den måde bliver der forsket i det, og Gary Schwartz er naturligvis blevet voldsomt angrebet af mange af hans kollegaer, for at det kan man da ikke forske i det her. Men selve forskningen, synes jeg, ser god nok ud, selvom det er et meget besværligt område at forske i. Så nu har man altså adskilt medie og modtager her fuldstændig, og informationen går via et universitet, hvor man nu laver undersøgelser. Problemet er, selvom de her undersøgelser lykkes, så tager det meget lang tid, fordi der er ikke nogen, der så kommer penge i de her forsøg. Universiteterne vil ikke røre ved det her, så det er privat fundet, og selv de private, som støtter det her økonomisk, tør ikke lægge deres navn til almindeligvis. Så det er et meget kontroversielt område, det her. Hvor man kan sige, for et par hundrede år siden, der var det jo sådan, altså hvis man ikke troede på liv efter døden, jamen, så kunne man have svært ved at holde sin universitets job eller lignende. Ikke? Så er det lige omvendt i dag. Altså hvis man begynder at forske det her, så er det altså svært at kunne opretholde sin troværdighed som forsker. Men det våger han trods alt, og det skal han have tak for. Jeg skal lige vise jer det sidste forsøg, han har lavet her. Tingene bliver jo lidt mere teknisk, men det, I ser her, det er bare et kontrolrum, hvor man har forstørret, hvad der foregår inde i en computer. Så det her er altså noget, der foregår inde i en computer. Og herover har man et målerum, hvor man måler på noget. Og det, man så har gjort, er, at man har prøvet at se, om man kunne fuldautomatisere hele forskningen med at komme i kontakt med åndelig plan, uden de her medier direkte involveret. Så det foregår på den her måde, at man har fra forskellige medier side fået at vide, at der er for eksempel to personer, to navngivende afdøde personer på åndelig plan, som gerne vil være med i sådan noget forskning. Og det, man så rent faktisk gør, det er, at man inde i den her computer, der har man et PowerPoint-program liggende med deres billeder, og på et tilfældigt valgt tidspunkt om natten, så starter de her programmer med et PowerPoint-program herinde, og der er også en lydfil, som byder den her ånd velkommen og siger velkommen til. Sushi for eksempel hedder den ene ånd. Har du lyst til at deltage i et forsøg, hvor vi kan bevise, om at du eksisterer sådan mere objektivt? Og det går så i gang,
på et tilfældigt valgt tidspunkt af computeren om natten. Og det, man så beder den her mulige ånd om, det er at gå ind i en boks herover, som er beskyttet af en anden boks, og nogle gange af en tredje boks. Og der har man så sat en meget følsom kamera. Det er det samme slags kamera, man bruger, så når man skal se på stjerner langt ude i universet. Og det kan måle lys helt nede på kvanteniveau. Og der har man et kamera der og et meget, meget mørkt lokale rum. Så beder man de her ånder herover om at gå ind i det her lokale og sprede deres lys derinde. Og det er sådan, at man kan ikke afskærme fuldstændig for lys i sådan en mørk kasse. Så man måler lidt, hvor meget lys der er normalt, og hvor meget der er, når ånderne er derinde, hvis de er der. Ikke? Og det viser sig i mindre forsøg nu, som man har lavet med, der gentagne gange har man kunne påvise, altså, at når man sætter det her program, går i gang om natten på et tilfældigt valgt tidspunkt, og man beder de her ånder om at være med i et forsøg, jamen så kan de gå ind og generere lys derinde. Det ser nogenlunde sådan her ud. Man har en periode før forsøget starter, så har man ånd nummer 1 og ånd nummer 2, som så har nogle navne. Og så har man en periode bagefter, og I kan se, der er lys alle steder, men I kan jo godt se, der er mere lys her, end der er her og her. Og man kan måle det i pixel meget præcis, hvor meget lys der er, og klart og tydeligt se, at der er mere lys, når man beder de her navngivende ånder om at gå ind i de her mørke bokse og sprede lys. Man kan jo også kontrolperioder, hvor computeren bare starter uden det her, og der ser man ikke noget større lys opstå. Så hvordan i alverden kan det være, at når vi beder navngivende ånder om at gå ind i sådan en sort bokse og skabe lys, så kommer der mere lys, end der ellers tilfældigvis vil være? Ikke blot kommer der mere lys, lyset er mere struktureret, har man fundet ud af. Man kan matematisk beregne lysets struktur via noget, der hedder Fourier-transformationer, som vi ikke behøver at beskæftige os med. Men at vise, at lyset bliver ikke bare, kommer ikke mere af det, det har mere, det er også struktur. Det er ordnet struktur. Som en kuriositet kan jeg nævne, altså at der Gary Schwartz går rundt og taler med mange af de her medier, som hævder at være i kontakt med åndelig plan, så får han at vide, at der er et englelignende væsen omkring ham hele tiden, som han får beskrevet på den samme måde af flere forskellige medier. Og så prøver han lidt for sjovt at invitere det englelignende væsen ind og se, om det også kan generere mere lys. Og det kan det. Men det interessante er, at det genererer endnu mere lys, end de her afdøde gør. De finder ud af, at englene kalder de Sofia. De ved selvfølgelig ikke, om det findes, men de mener, at det er en engle, der hedder Sofia, som følger ham og som gerne vil være med i forsøgene. Og det er sådan, i de her lokaler her, der kan der nogle gange komme ekstra meget lys ind, og det skyldes noget, der hedder kosmisk stråling, som kommer ud fra universet. Og selv det meget kraftige lys, som er meget højfrekvens, det kan den her englelignende væsen åbenbart også strukturere. Det har han ikke haft med i sin publicerede forsøg endnu. Så der skal man læse hans bøger for at finde ud af det. Hvad betyder så det? Ja, Gary Schwartz siger, at det er jo ikke et bevis på liv efter døden, eller at vi virkelig taler med nogle ånder her, vel? Men hvordan i verden skal man forklare, at når vi måler på og beder navngivende ånder om at komme ind, så kommer der mere lys, end når vi ikke gør? Hvad er årsagen til det? Så han spekulerer om, er det virkelig det, vi ser her, altså at vi for første gang i menneskets historie kan spørge den åndelige verden, om vi vil være med i et videnskabeligt forsøg, og de kan svare ja. Hvis det nu er rigtigt, så kunne det jo bruges senere til at bekræfte, om medier nu er i kontakt med åndelige væsener. Fordi det viser sig også, at hvis I ser på ånd 1 og 2 her, så er der meget mere lys end her. Og det viser sig gentagne gange på de her navngivende ånder, at de samme ånder har nogenlunde den samme lysfrekvens. Nogle har mere lys end andre. Det er som om, de har lagt en underskrift her, en identitet her i lyset. Og på den måde kunne man jo bruge det fremover til at finde ud af, om det var den afdøde ånd, der var til stede, eller om det ikke var. Så det er jo ikke noget, der beviser, at den åndelige verden eksisterer eller lignende, men et pudsigt resultat, som hvis man ser det ud fra Martinus kosmologi, så vil man sige, altså, at det vil passe meget godt, for her bliver der netop berettet om en lysverden af ånder og kærlighed, som lyser med forskellige flamme eller stråle, som Martinus siger. Det er noget af det sidste, der er lavet på området her, så på den måde er der hele tiden noget i gang på forskellige planer. Det er bare lige en graf over det lys, der er målt i pixel, før vi måler, og når så vi beder de her ånder ind, så kommer der meget mere lys ind, kan I se. Også det er så efter, vi beder ånderne om at stoppe med det. Så på den måde, så sker der lidt forskning, som er meget spændende, og som jo kan bringe os frem mod større interesse for de her verdensbilleder, hvor livet ikke er en afslutning på alting. Ja,
Som jeg ser det, står vi jo i den forvirrede bæver situation. Vi har oplevet noget mærkeligt, som tyder på, at vi lever i en verden, hvor alting er meget mere forbundet, end vi oplever til hverdag. Og det ser vi inden for mange videnskabsgrene. Og på den ene måde kan vi lave nogle hypoteser om åndelige verdener, men dybest set forstår vi jo ikke de her resultater. Men de vil hænge meget godt sammen. Vi vil være mindre forvirrede bævere, hvis vi accepterede, at der var åndelige verdener og fik de her videnskabelige resultater. Så hang det hele jo lige pludselig sammen, ikke? Og for nogle mennesker, så er det nok at høre sådan en om Doris visioner, som jeg viste jer, så har man en tro på livet efter døden. For andre, der må man gå meget mere hårde videnskabeligt til værks, som vi så her, som Gary Schwartz. Så det er jo lidt forskelligt, hvor meget man har behov for. Det, der hæmmer området her, er også lidt, hvor i alverden er de åndelige verdener henne. For levede man i 1500-tallet, jamen så havde man en forestilling om, hvor de åndelige verdener var henne. Jamen de var ude på den anden side af fikstjernerne, altså de stjerner, der så ud til ikke at bevæge sig på stjernenatten. Men det kan man jo ikke mere, så hvor skal vi placere det nu? Ja, den nye forskning viser rent faktisk, at de fysiske universer, som vi lever i her, eller kender til, mælkevejer og galakser, jamen de udgør kun en lille dråbe af alt det energi, der rent faktisk findes overalt i universet. Og når vi går ned på de mindste fysiske niveauer, på kvanteniveau, jamen så ryger vi lidt uden for tid og rum, når vi går under det niveau. Og det er der, de åndelige verdener findes, ifølge Martinus. Det er der, at vi begynder at møde åndelige eksistensplaner på højere frekvente niveauer. Så måske er vi nu også via fysikken og andre videnskabsgrene ved at finde indgangen til den åndelige verden. Og det er måske det, man kalder kvantevakuum, som er det område af tomrummet overalt, hvor der er fyldt med energier. Interessant er det, at Martinus er kommet med den betragtning om, hvor de åndelige verdener er henne, allerede tilbage i 1930'erne, før det her var almindeligt kendt. Så det her er det buddhistiske livshjul, og det har I mange af jer måske set med fysiske verdener og åndelige verdener. Og fra sådan betragtninger her, der hænger alle de ting, vi har været igennem, jo meget godt sammen. Der har man jo bygget det ind i sin kosmologi, i sit verdensbillede. Og mange af jer har sikkert også hørt om teosofi og lignende, hvor man har arverlignende forestillelser af menneskets bevidsthed. Hos Martinus, der får vi jo en systematisk beskrivelse af, hvad det er, der overlever, og hvad det er, hvad bevidsthed er. Det, Martinus beskriver med symbolet her, er jo altså, at den fysiske krop her, symboliseret her med korsets tegn og den orange bue, at den mister vi jo. Men alle vores bevidsthedsegenskaber, som vi har udviklet her, følelser, tanker osv., de overlever døden via nogle talentkerner, som videreføres på åndelig plan. Og bag det er der et jeg, der oplever det hele. Og så det, der dør, er jo kroppen og hjernen, men det, der overlever, det er oplevelserne og selve den person, som oplever det. Og det, som videnskaben ved en masse om, det, eller begynder at vide mere om, det er hjernen og kroppen jo. Men det, som de ikke ved noget om, det er alle de oplevelser, vi har hver øjeblik, som det her billede illustrerer. Vi oplever det jo på den her måde, at vi sidder komfortabelt et eller andet sted i vores bevidsthed her og observerer alting. Og har en masse oplevelser, tanker og følelser, der foregår omkring os. Og på den måde, så er det som om, at vi sidder i vores egen lille hjernebiograf og ser hele livet. Og alt, hvad vi oplever fra vores sanser herude omkring, jamen, det er noget, der foregår som oplevelse herinde, der bliver oplevet af en oplever. Og hvad er det for noget? Jamen, det er jo netop alt det, som Martinus kosmologi handler om. Hvad er oplevelser, og hvad er opleveren, og hvordan fungerer de sammen? Hvordan kan de skabe livet, så det evigt kan eksistere? Og der får vi jo her at vide fra, og beskrevet fra Martinus, altså at alle vores evner og vores overbevidsthed, som man kalder det, med vores talenter, lever videre. Og de oplevelser af et jeg, et evigt jeg, som aldrig er opstået. Og det er den åndelige struktur, vi alle sammen har. Så på den måde, så går vi ind i en verden nu, hvor vi skal se, at det, der sker, når man dør, det er, at oplevelserne og opleveren lever videre. Og hvad oplever man så? Ja, det er jo således ifølge Martinus, at vi er på vej mod kosmisk bevidsthed. Og det vil sige en erkendelse af alle de her ting, som Martinus præsenterer for os. Det mener han jo, vi alle sammen vil nå inden de her 3.000 år, eller omkring de her 3.000 år fra nu af. Så vil menneskeheden erkende alle de her ting, og så naturligvis ikke længere frygte døden, eller være uvidende om, hvad det er for noget. Men der er også et andet tidspunkt, hvor vi får viden om, hvad døden er. Og det er som gæst i de åndelige verdener.
Og det oplever vi jo via det, at vi får en tur endda helt op i de højeste åndelige verdener, ifølge Martinus. Når vi dør, indtil vi fødes igen. Og det er symboliseret her, hvor Martinus jo har de fysiske verdener, planteriget og dyreriget hernede, jordkloden her, hvor vi befinder os, stjernen symboliserer kosmisk bevidsthed. Og, men det, der sker, når vi dør her, det er jo rent faktisk, at vi går ind på åndelig plan og går videre her i åndelige verdener. Og selvom vi ikke har evnerne endnu til at opleve op i de her højeste åndelige verdener, blandt andet den guddommelige verden, som er den højeste åndelige verden ifølge Martinus, idéernes verden kan man også kalde det, så får vi alligevel et glimt af det, hvad det er, der foregår, ud, så langt som vores evner rækker. Og hvis ikke andet, så i hvert fald en oplevelse af en uovermålig, strålende, lysende kærlighed. Så det, der så sker, er jo så, at vi fødes igen på et tidspunkt, og det her motiverer os til at ønske at fødes igen i et nyt liv. Og så samtidig er der er to perspektiver på det her symbol, og det er jo altså, at når vi engang efter en del liv har fået kosmisk bevidsthed, jamen så vil vi langsomt overgå til de åndelige verdener og være der i år millioner måske, indtil det går videre på et nyt spiral, som vi ikke kan komme ind på i dag. Og så er der dette, at vi faktisk får sådan en rundtur heroppe, en sightseeing-tur, om man vil, mellem de fysiske liv, som lader os op til en ny tilværelse. Der er jo interesse for liv efter døden i dag, og rigtig mange mennesker i vores kultur tror jeg på liv efter døden. Men når jeg snakker lidt med mine venner og bekendte, som ikke interesserer sig så meget for at gå ind i analyser og kosmologi og teosofi og hvad det hedder alt sammen, og de tror på liv efter døden, så er det en forestilling, de har med liv efter døden. Et håb om et liv efter døden. Hvor jeg stadig aner, der er en del angst involveret i det, fordi man ikke rigtig ved, hvad det er for noget, og har nogle svære forestillinger om, hvad det er for noget. Det, vi møder hos Martinus, det er jo en kosmologi, en filosofisk verdensbillede, baseret på principper og sammenhæng på kryds og tværs på mange niveauer. Det er lidt mere anstrengende måske at gå i gang med, men på den måde, så er der altså en filosofi bag hans beskrivelse af efterlivet og døden. Og det tror jeg gør en stor forskel på, at man har en filosofi om, hvad der sker, når man dør og efter der, og bare har nogle forestillinger om det. Det gør, at man har en form for meningsfuld struktur og forståelse for, hvad det er for nogle verdener, vi går ind i her. Og det gør også, at man vil fungere bedre, når man møder døden, tror jeg, end hvis man bare har nogle forestillinger om, hvad det er, der vil ske. Så det er en af grundene til specielt at beskæftige sig med Martinus beskrivelse af åndelige verdener og livet efter døden, frem for at tage nogle forestillinger til sig. Det er, at man får et mere komplet verdensbillede, og dermed en mere komplet forståelse for, hvad det er, der sker, når man dør. Så bag alle de her ting, jeg nu skal beskrive, der ligger der de her principper, som jeg viste før, og som I selv må læse jer lidt mere frem til i værkerne. Og det, Martinus beretter, der sker, når vi dør, er jo det første, vi møder, det er mellemtilstanden, som er en overgangszone fra fysisk til åndelig plan, som skal være med til at vende os til den åndelige verden. Og her, det vi først og fremmest skal vende os til her, det er, at vi nu, når vi afgår ved døden, jamen så vil vi opleve, at vi ikke længere er i en tilstandsverden, men i en afstandsverden. Og det gør, at vi ofte kan være meget forvirrede, fordi alt i vores fysiske verden er defineret ud fra, at vi skal bevæge os, hvis vi vil noget, og vi skal flytte os i rum hele tiden for at komme et sted hen. Men det, vi går ind i her, beskriver Martinus som et tilstandsunivers, der er det vores tilstande, der afgør, hvor vi er henne. Så jeg har en oplevelse af, at jeg flytter mig herover, når jeg skal herover, og jeg går tilbage igen. Men i den åndelige verden, der vil jeg bare bringe mig i en tilstand og sige, hvor ville det være dejligt at stå derovre, så er jeg der. Så der er ingen fysiske steder på samme måde, som der er på fysisk plan. Og det skal man altså lige vende sig til at gebærde sig i. Her gælder lige for lige princippet. Og det vil sige, at det er den tilstand, man er i, der afgør, hvor man er henne. Og det vil jo påvirke den måde, man går over herpå, for menneskers tilstande er jo præget af de forestillinger, vi har om døden. Man kan være bange for det, man kan måske endda direkte se frem til det, eller hvad ved jeg, men vores forestillingsverden skaber vores tilstande, og derfor er vi naturligvis, kan vi hurtigt blive forvirrende, hvis vi er forvirret i vores bevidsthed.
Hvad kan man så opleve her? Ja, det afhænger lidt om, hvad det er for nogle evner, man har udviklet i sin bevidsthed, beretter Martinus. Og hvad det er for nogle tilstande, man lige umiddelbart er i. Men så sandelig også, hvad man tror på. Og der beskriver Martinus forskellige mennesker, der tror på forskellige ting. Der er troende, der oplever deres religiøse overbevisninger. Og deriblandt også angsten for helvede, hvis det er det, man tror på. Ateister vil almindeligvis opleve noget forvirring. Og skal lige tilpasse sig. Men vil også kunne finde ud af, altså, at man jo her rent faktisk kan få alle sine værstlige ønsker opfyldt, som man måske ikke kunne på fysisk plan, fordi at alting manifesterer sig jo, eller materialiserer sig jo på tanken og følelserne og forestillinger, man har om noget. Altså ønsket skaber simpelthen de omgivelser, man lever i. Men det er heller ikke så godt, hvis man har det skidt, fordi der beretter Martinus altså også, at selvmordere jo ikke slipper fri af deres sindstilstande her. Men at det vil være således, at lige meget hvor man er henne i den her mellemtilstand, hvis man er forvirret, ked af det eller nedtrykt, så vil der altid være mulighed for at få hjælp. Alt man skal gøre er at bede om det. Så vil der komme hjælp fra skytsenglelignende væsener, som har forstand på at hjælpe en videre. Men det kræver altså, at man beder omkring det. Og vi får også berettet fra Martinus, at spøgelser og lignende kan være personer, der herfra mellemtilstanden søger tilbage mod den fysiske verden. Så der er altid mulighed for at få hjælp her, men det kræver, at man kender til bønden, og at man tror på bønden. Så hvis man beder om hjælp, så får man hjælp. Det, der jo sker, når man beder, det er, at man åbner sig for omgivelserne. Og dermed åbner man sig også væk fra sin eget personlige sind. Og lige snart man gør det, så er der mulighed for, at der er lys og kærlighed, der kan komme til hjælp her. Straffes man her, det må vi jo spørge om, når nu vi kommer fra vores kultur, fra den kristne kultur her. Men det svarer Martinus, det gør man ikke, men man kan altså straffe sig selv. For eksempel ved at tro på et evigt helvede, for eksempel, og ikke synes, man har været god nok til at komme i himlen. Så der er altså mulighed for nogle lidelser her. Martinus beretter om de åndelige verdener som lidelsesfri, men lige overgangen her, der må vi altså sige, at der er mulighed for nogle mentale lidelser, afhængig af de tilstande, som man befinder sig i. Men lige meget hvor dyb mørk tilstand man befinder sig i, så beretter Martinus altså, at hvis man ikke på en eller anden måde kan få udlevet det eller komme igennem det, jamen så har de her skytsevne en evne til at skabe en form for suggestion. Hvordan man gør det i detaljer har han ikke beskrevet. Hvor at de simpelthen på en måde laver en form for suggestion eller griber ind i det her mørke med deres lys og dermed får mennesket videre. Jeg forestiller mig da lidt på samme måde, som når man har med børn at gøre, som er totalt ked af det, og man vil gerne bringe den ud af den her ked af det tilstand, og der gør man så, jamen man motiverer med noget større lys, ikke? Prøv så her, ikke? Så har de glemt det et øjeblik efter, ikke? Sådan forestiller man også i større format kan gøre her, og dermed hjælpe væsener, der lever i mørke i mellemtilstanden videre. For alle kommer til at opleve de her lysverdener, beretter Martinus. Ja, det, der også sker her, som er vigtigt at huske på, det er jo altså, at det er jo de færreste, der dør midt af dage så meget, så man ikke har nogen fysiske ønsker tilbage fra fysisk plan måske, altså af alle mulige former for ønsker og laster. Men der er det altså muligt, ifølge Martinus, at alle ens nydelser og begær, de kan altså tilfredsstilles her, fordi alting lystrer jo tanken. Så det er spørgsmålet bare, om man ønsker sig, så er det der. Og så får man det i overmod. Men hvad er det, der også sker, når vi får det, vi virkelig ønsker os i overmod? Vi bliver ret hurtigt mætte af det, ikke? Så på den måde sker der altså en mættelse, der gør, at vi også kommer videre, når så vi har kastet os over de fysiske afsavn, som vi jo måske stadig synes, vi mangler i det fysiske liv. Ja, Martinus beretter så, at faktisk det, han kalder humane civilisationsmennesker, altså mennesker, der er oplevet, der er rimelig humane, de kan faktisk nogle gange få det sværere i det her overgangstilstande. Og det kan man synes er lidt mærkeligt, fordi de har udviklet en humanitet og kærlige væsener, så de skulle kunne få det nemt her. Men rent faktisk så fortæller Martinus altså, at det der gør, at man kan opleve mentale lidelser i mellemtilstanden, det er, at man har konflikter i sit sind. Og det, der sker, når man har fået en humanisme i sig, det er ofte, at når man ser tilbage på sit liv, som man har mulighed for at gøre her, jamen så siger man, nej, jeg skulle have gjort det, og man begynder at det, og man får dårlig samvittighed. Så kommer man jo i konflikt med sit sind, og når man kommer i konflikt med sit sind,
sin næstekærlighed, og ikke føler, man måske rigtig har levet op til alt det, man skulle på fysisk plan eller lignende, så vil man altså kunne opleve noget mørke her. Der kommer altså et modsætningsforhold mellem ens sidste rester. Det kan også være for forskellige former for egoisme eller lignende, man har, man stadig skal have udlevet og sætte sig selv foran andre, og samtidig også har noget næstekærlighed, som man godt vil leve efter. Så man prøver på en måde her at leve efter to principper, og man kan se i sit liv, har man måske levet efter to forskellige principper. Både noget for det gode, der bragte en videre, men også har været meget egoistisk indimellem. Og så kan det opstå de her konflikter i sindet. Hvad kommer så? Der må vi have lidt tålmodighed nu. For jeg skal lige nævne, at dyr og naturmennesker, som lever i dyreriget og måske er meget mere dræbende end det her humane menneske, jamen de vil ikke have de konflikter. De vil simpelthen gå videre. Uden at have de store problemer i mellemtilstanden her. De lever i harmoni med deres sindstilstand. Det er. Så Martinus nævner en masse forskellige mennesker, og om hvad de vil møde i mellemtilstanden, og jeg kan ikke gå i detaljer med det hele, men jeg tror, jeg har fået et indblik i det. Altså, er vi fanget i fysiske vaner, eller psykiske laster, eller lignende, så vil det præge vores sind her. Og der nævner man nogle Martinus nogle ting her, som I selv kan læse lidt igennem, som gør altså, at de her mennesker, I kan læse lidt om her i overskrifter, at de vil møde mennesker af samme slags her på, i mellemtilstanden. Og derfor så vil de møde det, som de selv sender ud meget, meget hurtigt. Ikke? Og det er jo noget, vi ofte bliver mættet af, når vi møder vores eget sind spejlet et andet menneske. Ikke? Så står der lidt lystløgner, der blander løgn og sandhed sammen, og ikke formår skillende. Der er det jo sådan her, her kan man jo sagtens leve på en løgn i meget lang tid, fordi man selv skaber den hele tiden, ikke? Og skaber den i sit miljø. Men det er sådan rent faktisk, at noget af det, der er udfordring her i mellemtilstanden for os alle sammen, det er netop at skelne mellem sandhed og falskhed, eller jeg må måske hellere sige, de forestillinger, vi selv har skabt om, hvad der sker, når vi dør, og hvad der virkelig er virkeligheden. Fordi det hele mellemtilstanden handler om mentalt, det er, at vi er på en måde fanget i vores forestillinger om et liv efter døden, som vi også skal frigøre os fra. Så mennesker, der har en god skelneevne og kan skelne mellem, hvad man forestiller sig og virkelighed og lignende, jamen de får brug for den her, og de vil have lettere ved at komme videre herfra. Det har jeg været lidt inde på, det her. Se, Martinus nævner også en, jeg lige vil have med her, som man kalder den længst levende afgud. Og det er noget, som præger vores mennesker i vores kultur meget, mener han. Fordi mens vi måske ikke myrder så meget og står så meget ihjel rent fysisk, så er vores måde at være menneske på stadig præget lidt af en form for egoisme, hvor vi sætter os selv foran andre og sætter os selv ret højt. Og måske dyrker os selv på alle mulige måder med forfængelighed og lignende. Og i mellemtilstanden vil det medføre en form for konkurrence, for der kommer man jo ind på nogle planer, hvor man møder væsener lige således, at her møder man også væsener, som har brug for at blive dyrket, dyrke sig selv og deres eget selvbillede, for at kunne leve. Og dertil har man også brug for andre til at bekræfte det her selvbillede. Og her vil man ofte opdage, at alle de ting, man gjorde på fysisk plan for at få succes, de lykkes her. Men det gør de også for alle de andre. Og så er det jo ikke så interessant længere, vel? Så kan man ikke lade sig stå lidt over de andre. Og man oplever også, at der mangler et publikum. Der er ikke rigtig nogen, der roser en her, fordi alle kan jo det der, ikke? Så det vil føre til en ubehagelig tilstand, hvor man kan opleve sig lidt ensom alene, og ikke kan leve den her afgudstyrkelse af sig selv ud. Og man ender måske i en offertilstand, som Piet Hein har sagt meget godt her, at alle tænker på sig selv, kun jeg tænker på mig. Martinus taler jo om den anden død her, hvor vi jo skal gennem mellemtilstanden, og nu har jeg vist nogle af de mørke ting, men der er altså utrolig meget lys også, som vi kommer til at opleve bare i mellemtilstanden her. Og det er lige så snart, at vi er renset af vores negative sider og mere egoistiske sider, og kommer på bølgelængde med nogle lysere sider i menneskeheden og i os selv, og de bliver dominerende. Jamen, så sker der simpelthen det, at vi kommer ind i nogle paradislignende tilstande, hvor vi vil leve og måske udleve nogle fysiske ting. Og igen er princippet altså, at konflikter opstår, når man er en konflikt med livets love og de evige principper.
Og så den måde er der forskellige konflikter, vi skal se på, når man befinder sig her. Man skal først være opmærksom på, har jeg nogle konflikter i mit eget sind med mig selv? Foregår der noget der? Det vil påvirke ind. Og det næste skridt er så at lægge mærke til, jamen, hvis jeg mener jeg nu er nogenlunde konfliktfri i mit sind, for eksempel at være tilgivet mig selv, for at sige, jeg kunne ikke anderledes her, men jeg vil prøve at gøre bedre. Og tilgive andre for alt det, de gjorde mod en, særligt. Så kommer det ledes, jamen lever jeg med mine bevidsthedsoverbevisninger og mit verdensbillede i overensstemmelse med livets love, de evige principper, der er for eksistens. Hvor Martinus jo mener, der er evige love for livets eksistens. På samme måde som der findes naturlove, findes der også åndelige love. Og hvis man er i konflikt med dem, jamen så vil man også være forhindret i at komme videre ind i de primære åndelige verdener. Så vi befinder os stadigvæk i mellemtilstanden her. Det har jeg været lidt inde i. Og overordnet kan man skelne lidt mellem de her paradistilstande, at dem, der har brug for at udøve noget fysisk, og dem, som har brug for at udleve nogle religiøse paradisforestillinger. Fordi noget af det, der er undret i nær dødsoplevelsesforskning, det er jo altså at, og skarp kritik af forskningen, det er jo altså at, på en eller anden måde, så oplever muslimer deres paradis, og kristne oplever deres, osv. Så det må være kulturskabte forestillinger. Det behøver det ikke at være, når man får sådan en dødsoplevelse. Fordi alle de her religiøse forestillingsverdener findes her i mellemtilstanden. Fordi det er skabte fortællinger af mennesker. Det er forestillinger, der findes. Så når mennesker får en dødsoplevelse eller lignende, så kan de rent faktisk plukke ind på nogle paradisområder og opleve deres religiøse paradis og komme tilbage og fortælle om det. Ja. Gæstetilværelsen i den åndelige verden går op igennem de her riger her, og princippet er, at der kræver flere og flere evner og egenskaber for at fungere her, og som permanent beboer er man her, når man har udviklet kosmisk bevidsthed. Når vi er gæster her fra liv til liv, så er det fordi, vi ikke har udviklet kosmisk bevidsthed, og dermed en væremåde, en etisk væremåde til at kunne, og nogle bevidsthedsegenskaber til at kunne gebærde os her. Og det vi vil opleve er en fli af de her verdener, så meget som vores evner rækker. Og det skal vi prøve at gå lidt ind i nu. Martinus kalder det også Guds primære bevidsthed. Og det er det, der sker, når vi er mættet af de her første sfære på den ene eller den anden måde. Og i den grad, man er præget af forskellige interesser, filosofi, videnskab, etik, kunst, næstekærlighed og livsmening, jamen så vil man synes, at de her verdener virker enormt overdådige, og der er utrolig meget at gå til her, bare med de evner, man har. Og det her, det virker som en inspirationskilde for gæsterne til at fødes igen. Man bliver opladet, så at sige. Men også på en anden måde bliver man opladet, fordi man oplever altså også her, at på trods af, at man kan opleve de her store, flotte, spektakulære lysverdener, så er der også utrolig meget, man ikke kan, og som man ikke kan forstå. Jeg kunne forestille mig Niels Bohr eller lignende, som synes, som pusler med åndelig fysik her, vil opdage, at jamen, på trods af hans genialitet, så er han bare en lille put her, simpelthen. Der er så meget, han ikke forstår. Og på den måde, så vil han gerne forstå det, og hvordan kommer man videre med det? Og der mener Martinus, at de evner, vi udvikler i særlig følelse, men også intelligens, de udvikles lige nu allerbedst her på fysisk plan. Så det vil være med til at motivere ham og alle andre til at fødes igen. For at blive bedre til at kunne gebærde sig her. Martinus beskriver her et citat, hvordan at det, vi kommer til at opleve de højeste åndelige verdener, er absolut nødvendigt for reinkarnation, for at man kan blive født igen. Og det nævner han her, hvor han spørger, kommer der alle jordiske væsener i den guddommelige verden? Ja, hele den fysiske reinkarnation er jo baseret på en gæstetilværelse i nævnte verden. Imellem de fysiske tilværelser eller liv passerer væsenerne igennem spiralens højere verdener, for derfor igen at fødes tilbage til fødslen i den fysiske verden. Men alle disse jordiske væsener adskiller sig fra den guddommelige verdens egne eller ordinære beboere, der ved, at de ikke har disse som hjemsteds i nævnte verden, men kun er gæster og hjemhørende i den fysiske verden eller dyrerige. Og det, Martinus beretter, vi også oplever heroppe i den her verden som gæst, det er, at vores værste fjender, eller dem, som måske har gjort os mest ondt i tilværelsen her, dem møder vi også, og kan se, de er her også. Og vi vil her, når vi er her, der er vi jo suggereret bort fra vores egoisme og hævntrang allerede fra mellemtilstanden af, og har kun vores lyse sider med os her. Så der vil vi glæde os over det, og ikke blive overrasket over det, men sige, ja, selvfølgelig vil det være her.
Fordi sådan må det være, ikke? Det er jo for alle, det her. Og man kan måske hygge sig over alle de geværdigheder, man skabte for en anden på fysiske plan, og ryste på hovedet over dette. I den grad, man har evner til at sætte sig i en anden sted, hvad de fleste jo har i en eller anden grad. Det skriver Martinus meget spændende om i Livets Bog, bind 2, omkring det her stykke 385 og er det 84 eller 86, kan jeg ikke huske. Men om det at være gæst i den her verden. Og en af de ting, jeg synes, der er meget interessant ved at læse det, det er, at når jeg sidder og læser om de her åndelige verdener og det her, så sker der noget mærkeligt i mig, og som jeg også tror, sker i mange andre. Og det er, at når jeg så er færdig med at læse det her stykke her, og siger, nej, det var da fantastisk, og jamen, jeg håber da også, det er sådan, og jeg ved det jo ikke. Men der er skabt et lille lys i mig, en lille livsglæde i mig. Og det gør, at alle de udfordringer og problemer, som jeg måske havde i mit hoved, og skulle gå til i morgen, når jeg vågner, de er på en måde, det er jo bagateller, det skal jo nok ordne sig. Ikke? Og sådan tror jeg rent faktisk, det også er her i gæstetilværelsen, eller sådan synes Martinus at give udtryk for det. Altså at vi ser, jamen selvfølgelig har vi store problemer i vores liv, uoverkommelige problemer nogle gange, kan de se ud til fra vores perspektiv, men når man ser dem herfra, så er de dybt meningsfulde og fyldt med kærlighed i et større perspektiv. Selv de mest grusomme oplevelser, man kommer gennem. Og det mærker jeg en lille snært af, når jeg tænker på, at nu bliver det mandag morgen i morgen, og jeg skal overleve en ny uge. Så kan jeg mærke, at det skal vi nok klare. Ikke? Altså, så på den måde kan man bruge viden om de her verdener allerede nu til at skabe et overskud. Og det der gør, at man føler det, det er jo, at man formår at se tilværelsen fra et større perspektiv. Man formår at gå op i helikopterperspektiv og se det hele og sige, der er jo en mening med alle de udfordringer, vi kæmper med i vores hverdag. Og på den måde kan man læse om de her store, meget abstrakte, store perspektiver, hvad der sker i nogle meget høje åndelige verdener, men det har dagligdags relevans hele vejen igennem Martinus kosmologi. Det er vigtigt at huske på, og det kan man godt glemme nogle gange, når man arbejder med de her evighedsperspektiver, som han jo giver, som jeg er helt uoverskuelig ind imellem, at det har dagligdags relevans. Man skal bare opdage det. Og det kan jeg så invitere til, at man må gøre noget mere ved at læse med i hans værker. Martinus beskriver også, hvordan man her ser modeller ikke alene til kommende kultur og verdenssamfund, men man ser også ligefrem modeller til kommende nye væsensarter, nye dyre og menneskeformer, af hidtil ukendt eller uanede foretagelser, nye planteformer, fysiske verdener. Ja, her mylder det funktion og virksomhed. Men alt er genialitet, alt er levende, alt er fuldkommen. Vi er her i guddommens egen tegnestue eller modelværksted. Og det er jo også det, man vil opdage deroppe, altså at, og som hende der, den dame, med en dødsoplevelse opdaget, jeg refererede til, er, der er adgang til viden på et meget højere niveau, som gør, at man jo bliver nysgerrig som børn igen. Ikke? Ja, men det, man jo opdager her, er, at det bliver tid igen til at komme videre rent fysisk, og man kunne spørge, hvorfor i alverden ikke blive deroppe, når nu det er så dejligt. Jeg har været lidt inde på noget af begrundelsen, jeg skal komme ind på lidt mere af det nu. Fordi nu skal vi til det, der hedder reinkarnation, som jo er jo genfødsel i et nyt legeme, og det beretter Martinus også mere systematisk om, end jeg kan komme ind til. Men inden jeg gør det, vil jeg godt lige prøve at give et billede af, hvad er det, Martinus svarer på. Fordi Martinus svarer på så mange ting, men ofte har vi ikke selv stillet os spørgsmål, så kan man jo ikke rigtig sætte pris på svaret. Og noget af det, der er problemet med reinkarnation, som mange måske ikke tænker over, eller jeg i hvert fald ikke tænkte over, lige da jeg mødte det så meget, det er jo, hvordan kan det være, at man dør som gammel mand og kommer ind i en ung børnekrop igen. Det siges jo, at reinkarnationstanken røg ud via nogle kirkemøder, nogle præster, der ville have mere magt til kirken og mindre til folket, og det er der måske noget om. Men der var altså mange af kirkefædrene, som rent faktisk ikke kunne se filosofisk, hvordan man skulle forstå reinkarnation, og med god grund måske. Og her er en af kirkefædrene, Tertullian her, som skriver her, at mennesker fødes med en sjæl som et spædbarn, men hvordan kan det være, at en mand, der dør som ældre, fødes som et spædbarn? Sjælen burde i det mindste komme tilbage i den samme alder, som da det forlod verden, så den kan fortsætte livet der, hvor den forlod det. Og da han så filosoferer lidt mere over det, så finder han ud af, okay, det er godt, at vi får en ny krop, når vi fødes jo. Men så kommer der også andre problemer. At selvom de vender tilbage med præcis de samme sjæle, men i forskellige kroppe, med forskellige skæbner, så burde de medbringe den samme karakter, ønsker og følelser, som de havde før, da de ikke kunne kalde sig den samme sjæl, hvis de manglede de karakteristika, som måske beviser deres identitet. Og det, han siger her på en lidt kringlet måde,
det er, at når nu morfar dør her, hvordan kommer han, så, når han så fødes igen, jamen så har han jo ikke den viden, han havde, da han døde. Så har han et lille barn, som ikke rigtig ved noget endnu. Så hvordan kan man kalde det den samme sjæl, når de er så vidt forskellige karakterer? Kan I se ideen i det? Og det må man jo svare på, for at kunne redegøre for det. Og det er jo det, man kan, når man har en reinkarnationsfilosofi, som Martinus jo laver. Martinus taler om, at vi har nogle talentkerner i vores overbevidsthed, som jeg viste før. Og der er det sådan, at alle vores evner opbevares. Og ja, faktisk også alle vores oplevelser, men særligt vores evner til at føle og tænke osv. Og når vi så fødes igen, så kan de ikke lige overføres på én gang. Så overføres de langsomt og helt op til 30 års alderen rent faktisk. Så det, der bliver vi gradvist ført op, så vi fødes godt nok med en ny krop, som vi selv er med til at skabe. Men vores bevidsthed var det altså 30 år, før den kommer helt tip-top igen. Og det kan jeg også svare på, hvordan børn kan lære sig utrolig meget fra et år til et andet. Og det kan man jo også bruge til at se hele sit liv gennem mange liv, når man ser tilbage på sin ungdom og barndom. Hvad var det for nogle temaer, der prægede dig? Kender du dem? Har du skrevet dem ned? Arbejder du med dem? Kan du se en kontinuitet mellem din tidligere liv, som du har gennemlevet, i nogle hovedtemaer frem til 30 års alderen, ifølge Martinus? Hvad var spændende for dig lige omkring 17, 18, 19 års alderen osv.? Hvis man prøver at se på de temaer og ser op til 30 års alderen, så kan man faktisk se i nogle hovedtemaer af sit liv, hvordan det har udfoldet sig gennem mange tidligere liv, som er ført up to date. Så det tager altså cirka 30 år før den her gamle mand, som vi så før, havde sin bevidsthed tilbage igen. Og argumentet kælder hedder også bedstefar-argumentet mod reinkarnation. Så det svarer Martinus på, vi er henvist til, altså at når vi dør, så er det den fysiske krop, der dør, vores bevidsthedsegenskaber overlever, og vi har nogle talentkerner heroppe, som viderefører vores evner. Men den var det altså helt op mod 30 år, før vi får tilbage igen i næste liv. Ja. Det der menes med, at jeg har hørt det der med, at man repeterer tidligere liv, ja, op til man er 30 år. Ja, det er præcis det sagt, så godt du nævner det. Men det svarer på det her spørgsmål, som den kirkefaderen havde før i hvert fald, som I så. Ikke? Og når det er ved at være tid til at fødes igen, så er vi over i salighedsriget, som Martinus kalder det. Og det er den fase herover. Nu har vi været igennem de høje lysverdener her. Så er vi herover, hvor vi går ind i salighedsriget, og der beretter Martinus, der kommer mere ind og fokuserer nu på sit eget liv. Mens man her har været meget fokuseret på, hvad der foregik ude omkring en, så er man her fokuseret meget på, hvad der foregår i ens eget liv. Og man bliver meget fokuseret på, hvad der foregik i det sidste fysiske liv, de sidste 2-3 fysiske liv, beretter Martinus, kan man se tilbage til herover. Og der begynder man at kunne se nogle sammenhæng og få lyst til at inkarnere igen. Og langsomt så kontakter man, eller bliver bragt i en stemning herover, rent energimæssigt, så man kommer i kontakt med mennesker, som er i gang med at lave børn, som det hedder, men som vi kalder undfangelsen, og hvor der rent faktisk sker det, at når vi er i salighedsriget, så er vi i en mental tilstand, der rent faktisk svarer til den tilstand, som mennesker har, når de møder hinanden og er seksuelt sammen. Så opstår der et bølgemønster, beretter Martinus, fra de her to mennesker, som kontakter salighedsplanet. Og det kan vi se i det symbol, Martinus har med her. Her har vi sådan en lille væsen, der er klar til at inkarnere igen fra salighedsplanet. Og der går nogle tråde ned, og der går også nogle tråde op. Og her har vi to fysiske væsener, som er i seksuel kontakt med hinanden. Og de sender nogle energier op, som matcher det, som passer til den her sjæl, som står og skal inkarnere. Vælger vi sig selv, hvor vi fødes? Hvis vi havde gjort det, havde jeg måske nok valgt et varmere sted. Martinus beretter også, at det gør vi faktisk ikke, men vi kan godt selv være med på en måde alligevel. Og det skal forstås på den her måde, at det foregår helt automatisk, instinktmæssigt, via at vi sender nogle energier ud, som matcher nogle forældre, hvor vi kunne få de her erfaringer, som vi har brug for fremover til et nyt liv. Og det er de karmiske omstændigheder, som man kalder det, overensstemmelse mellem de her bølgemønstre, der afgør, hvad det er for nogle forældre, man får, hvor man bliver født. Så dem har man ikke selv valgt som sådan. Men Martinus beretter alligevel her, at væsener heroppe, når de får lyst til at inkarnere igen, så udsender de nogle længselsenergier. Og længselsenergier, det er nogen, som udtrykker, hvad de har lyst til.
Og der er det sådan, hvis man har meget lyst til noget til et liv på visse principper, eller i visse områder, eller hvad det nu kan være, for at man kan komme videre rent åndeligt med sig selv, ja, så kan det godt lade sig gøre i den grad, det er overensstemmelse med livets egen love. Så når man ønsker noget, som passer i ens karmiske udvikling og videre udvikling, jamen så kan man få medbestemmelse på, hvor det er. Men dybest set er det hele styret automatisk af de her energier, der går frem og tilbage og skaber et match mellem forældre og barn. Det er ikke noget, det er nødvendigvis med et kærligt sted, altså et sted, hvor man oplever umiddelbar kærlighed. Man kan opleve meget modgang og lidelse her. Men det er jo det, der udvikler os ifølge Martinus. Så det er det, vi lærer af her på fysisk plan. Er der noget, der støtter det? Ja, vi ser jo første gang i menneskets historie, at der begynder at komme reinkarnationsforskning. Og det er jo også et stort emne her. Det var fundet sted på universiteter i 40 år. I har sikkert set noget af det på tv, så jeg vil ikke gå så meget omkring det. Men det har meget at gøre med børns reinkarnationsoplevelser. Altså små børn helt ned til 2 år rent faktisk beretter om, at de har levet tidligere liv. Ofte tegner de det, før de får sprog. Og det er skrevet ned i nogle hovedværker, blandt andet Ian Stevenson, en psykiater, har været ude og forske det rundt omkring i verden i, og beskrevet nogle gedigre værk her, hvis man vil læse mere om det. Og der begynder at opstå flere og flere stærkere cases her, synes jeg, som gør det interessant. En af de stærkeste cases, som I kan finde på internettet, hvis I slår James og reinkarnation op, så vil I møde en amerikansk dreng, som hævder, at han har haft et tidligere liv som pilot i 2. verdenskrig og beskudt ned i krigen mod Japan. Han har en masse detaljer her. Over 50 detaljer om flytyper og hans tidligere navn og hans flykollegaer, som han eksisterede sammen med. Og hvilket hangarskib han lettede fra, og hvilket fly han fløj i osv. Hvor han blev skudt ned, og hvor hans fly blev ramt. Da man efterforsker det hele, så viser det sig rent faktisk at passe. Og for at nævne et eksempel, så møder han nogle af de her veteraner fra det her hangarskib, han selv har været på, hvis han har været den her tidligere pilot her. Men der er en af de her veteraner, som synes, at det er noget værre pjat med det her reinkarnation, så kan han gå hen foran ham, og så siger han, hvem er jeg? Og så den der lille dreng på 5 år kigger op, siger han, du er Bob Greenwald, siger han så. Ja, siger han så, ja. Far spørger selvfølgelig, hvor kendte du hans navn fra? Jeg kunne genkende ham på stemmen, sagde han så. Så sådan begynder der at komme flere af de cases frem, som gør, at flere begynder at tage det alvorligt. Og man kommer også i kontakt med hans søster, han kan genkende hans søsters kælenavn og ting, han ejede i barndommen, og forskellige ting i barndommen, hans far havde alkoholproblemer osv. osv. Så der foregår noget her, som jeg tror vil være med til at udbrede reinkarnationstanken for mange mennesker. For godt nok er det her kun enkelt cases. Men det kommer, lige snart det kommer op og ligger på de sociale medier, så er der jo millioner af mennesker, der ser det her. Ikke? Så på den måde det er med til at ændre vores kultur, tror jeg. Der var en teolog, som engang udtalte, Gud har været yderst gavmild med rum, men ikke med tid. Og det mente han naturligvis ud fra en kristen forestilling om, at vi lever i det enorme univers, men vi dør, og vi fødes ikke ind i det igen. Så vi lever her i et meget kort tidsrum i et enormt rum. Det der, jeg ville rette den her op, var jo altså, hvis vi levede mange gange og har mange liv, så er der ikke den her asymmetri. Fordi er reinkarnation et faktum, jamen så har vi også, så har Gud også været yderst gavmild, ikke kun med rum, men også med tid. Så reinkarnationstanken i sig selv har jo en logik og en filosofi i sig, som gør, at tingene vil passe sammen, hvis man har det med. Og nu kommer der som sagt alt der forskning, som begynder at støtte omkring det. Så vi lever i et spændende århundrede, synes jeg. Til sidst vil jeg lægge mærksomhed specielt med når man inkarnerer igen. Så er man jo almindeligvis et meget specielt væsen. Selvom forskere har fundet ud af, at vi har forskellige temperamenter og sådan ting, når vi fødes, så er der også nogen, der har bemærket noget andet. Blandt andet en meget berømt spædbørnsforsker, der hedder Daniel Stern. Han har berettet, altså, at når børn fødes, så har de et specielt blik i deres øjne, som han kalder en form for vitalitetsformer. Og det er det, at de har en grundlæggende livsglæde ved alting, og en livsnysgerrighed ved alting. Den har de også, når livet går lidt imod, og det giver dem nogle enorme kræfter til at komme videre. Og det er jo det, der gør, at vi som mennesker synes, at de her børn er jo helt fantastiske, ikke? Almindeligvis. Indtil vi selvfølgelig har for mange af dem eller sådan noget, men
Men vi oplever det der glimt, vi oplever den der fantastiske, spontane livsglæde, vitalitetsformer, som de her børn synes at være født med. Og hvad er det for noget? Fordi de her børn er jo født uden nogen form for nuanceret evne til at føle eller tænke. Selvom der også er sket noget forskning, som nuancerer vores billede af børn her på det område, så er der jo meget, så ved de jo stort set ingenting om den verden, de er inde i her. Så på den måde, så er det jo nogle meget sårbare væsener, der kommer ind i en ny verden, men med en enorm livskraft og livsløst, almindeligvis. Og hvor kommer den fra, indtaget, kunne man spørge. Ja, det er altid en glæde det her med på min foredrag, fordi når jeg ser jeres ansigter, så er det også noget, nej. Altså, og læg mærke til, at I får det samme blik. Og det, som Daniel Stern gør opmærksom på, det er rent faktisk, altså, at det her blik har vi også som voksne i andre situationer. Når vi oplever stor livsmening og kærlighed i vores liv, stor kunst eller hvad det kan være, vi beskæftiger os med eller lignende, og livet bare er fantastisk, jamen, så har vi også det her blik. Og vi får det helt spontant, når vi skal snakke med sådan en lille spædbarn her. Ikke? Så pludrer vi, ikke? Og tænk på, hvad det er for en mimik og nogle øjne, man får, når man gør det. Ikke? Så vi har det også, men vi har desværre ved at miste det lidt. Ikke? For der er for mange mandag eller morgener nogle gange, ikke? Hvor det er svært at møde chefen med det her blik. Ikke? Så vi mister det meget tit. Men hvad er det egentlig for noget? På trods af de her børn mødes uden nogen nuanceret følelse eller intelligens endnu, så har de det her med sig. Hvad er det egentlig for noget? Og jeg vil komme med et beskeden bud. Det er også i situationer, hvor vi ikke er helt sikre på, at det hele nu er, som det burde være. Men det kunne være en rest af den der suggestion, som jeg berettede, at skytsenglen laver mod åndelige sider på åndelige plan. At man kan sige, at selvom vi er kommet igennem mellemtilstanden, måske uden at skulle have suggeret noget mørkt væk, måske bare har udlevet det, og det ikke har været så slemt, hvad det er jo gældende for de fleste, så har vi trods alt været i en lysverden, hvor vi er blevet suggereret, kan man godt kalde det, en form for nærmest hypnotiseret af kærlighed og skaberkraft, og at livet er helt fantastisk. Og det forklarer i hvert fald nogle af de her vitalitetsformer, som man ikke forstår inden for forskningen for nuværende tidspunkt, hvor de stammer fra, er set i et reinkarnationsperspektiv, som Martinus beretter, hvor vi har været oppe og opleve helt de allerhøjeste åndelige verdener, og få glemt dem, og dermed få en ny form for livskraft og livsmotivation. Jamen der ville det passe, at børn fødes med sådan en form for livskraft og livsenergi, hvis det var rigtigt. Så det er måske en rest fra de åndelige lysverdener, vi oplever her, hvor vi stadigvæk er suggereret og ikke har oplevet alle de her negative modgang og lignende, vi har. Det kommer selvfølgelig hurtigt tilbage til os, lige snart vi har tisset i blæen osv. Så bliver verden ubehagelig igen. Men alligevel er der en stor kraft, som vi fødes med, og det skabes efter Martinus' mening gennem den gennemgang, vi har haft i de åndelige verdener, og været en hel rundtur gennem alt det, man kan opleve af lys, kærlighed og livsmening der. Så vi kan opleve den højeste ild fuldt ud, beretter Martinus, og den højeste ild er et begreb, han har om den form for højeste ånd, så at sige, de form for højeste former for skabelser, der findes sted i universet. Og dem har vi oplevet en flig af her, og så er vi klar til livet igen. Men pointen er jo så også, at den behøver vi ikke miste, når vi bliver børn. Den kan vi få tilbage igen og prøve at have med os i hverdagen. Og dertil har vi altså brug for et åndsvidenskabeligt verdensbillede. Fordi når jeg læser om de her spændende, lysende dødsoplevelser, hvor folk hænger og svæver op under loftet og har det helt fantastisk, så siger jeg, kan nu oppasse. Vi har udviklet en intelligens, som er behov for, at vi stiller kritiske spørgsmål til det her. Det er nødt til at blive en videnskab. Vi er nødt til at forholde os skeptiske til det. Så derfor sker der noget utroligt spændende lige nu, at vi begynder at kunne bringe de her utroligt positive, filosofiske verdensbilleder fra Martinus sammen med forskningen. Og det giver os en ny ressource for at holde den her livsvitalitet, livsmening med vores intelligens i bero. Vi behøver ikke sætte vores intelligens ned i garderoben, når vi går til foredrag med Martinus. Vi må godt være kritiske og stille spørgsmål, og vi begynder at kunne få svar på vores kritiske spørgsmål, ikke kun fra Martinus, men også fra den nye forskning. Og det gør mig som et lille barn igen. Så tak for jeres opmærksomhed. Vi har lidt pause, så er der spørgsmål bagefter.